Godmorgen, jeg hedder Egon, og jeg læser C på 3. semester. Det er fredag morgen, og vi er lige kommet ind til ugens sidste arbejdsdag her på uni. Det her det er grupperummet, og hvis vi kigger lidt rundt, så kan I se, at vi eksempelvis har tavler, som I sikkert kender fra basis. Prøver vi til at skrive ting ned på. Det er meget praktisk. Vi har et bord, hvor vi roder lidt. Vi har nogle ting til vores projekt her. Blandt andet en mikrocontroller herovre, som skal være hjernen i en minicrosser. Og ja, det er sådan set grupperummet. Hej, så er vi kommet over i laboratoriet. Her har vi det meste af vores projekt. Det er en minicrosser og en ATV, som vi har skilt op. Og så vil vi gerne ved at sætte den mikrocontroller, vi så over i grupperummet for lidt siden på, sætte den i stand til at køre rundt autonomt, så man kan trykke på korten og sige, at den skal køre derhen, og så også se, at den kører derhen. Ja. Så er det blevet onsdag, og vi sidder over i laboratoriet og arbejder. Vi har et joystick, som vi forhåbentlig kan komme til at styre vores robot med. Og vi har lige netop fået noget til at virke, så hvis vi starter forsøget her, så kan I se, hvordan at Lasse bevæger joysticket. Og tilsvarende over på skærmen her, har vi et signal, der varierer alt efter, hvor han placerer joysticket. Og det skulle gerne blive til, at vi kan styre vores ATV her frem og tilbage med joysticket, men der er stadigvæk lidt arbejde ved det. Ja, så har vi arbejdet lidt videre med det, og har nu lavet, så vi kan styre fremad og tilbage med joystick. Så hvis Mads kører joysticket fremad, så kører vi fremad. Og hvis Mads kører joysticket tilbage, så bakker vi. Og næste skridt er så, at vi skal have bygget en motor på, der kan styre forhjulene, så vi også har mulighed for at dreje. Men det ligger stadigvæk et par dage væk. Jo. Nu! Nu! Vi bakker. Yep. Slow down. Og frem. Og lige lige så stille her nedover. Hvad så? Har du slukket? Ja. Så kan du ikke køre med. Du skulle lige tage